Hej, jeg hedder Katrine Brandt, og jeg bager et rugbrød sammen med Fuldkornspartnerskabet i anledning af årets fuldkornsdag. Du kan også bage med derhjemme og se, hvor nemt det er at bage et godt rugbrød. Du finder opskriften inde på vores hjemmeside fuldkorn.dk. Inden vi skal have rørt rugbrødsdejen sammen, så skal vi have sat knækkede rugekerner og hvedeklid i blød, sådan at de ikke suger væsken fra rugbrødsdejen, når den skal røres sammen. Det nemmeste er, at man rører rugekerner og hvedeklid sammen aftenen før, så det kan få lov til at stå og trække natten over. Og så bruger vi bare almindelig vand fra hanen. Når du ikke, eller glemmer du at sætte dine ting i blød, så kan du bruge kogende vand og hælde over, og så lade det stå til det er kølet af, og så er det klar til brug i rugbrødsdejen. Så vi kommer rugekernerne i skålen. Og hvedeklid. Og så hælder vi vand over. Det rører jeg bare lige sammen med en ske, så det lige bliver mixet. Og så skal det faktisk bare stå på køkkenbordet. Man kan lige dække det lidt til dagen efter, og så bestemmer du egentlig selv, hvornår du begynder at røre din rugbrødsdej sammen. Det kan sagtens stå et døgns tid, inden man skal bruge det. Det suger væsken relativt hurtigt. Sådan. Nu skal rugbrødsdejen røres sammen. Det gøres nemmest på en røremaskine, så man er sikker på at få mixet dejen ordentligt. Har du ikke nogen røremaskine, så kan du bruge en håndmixer eller din overarm, og så lige få trænet den en lille smule. Jeg bruger røremaskinen, så jeg har fundet min skål frem. Så skal vi have hældt væske i. Vi bager rugbrødet på øl, både for smag og en lille smule sødme. Og så kommer vi kernemælk i. Når vi nu ikke bager rugbrødet på surdej, så er det fint at bruge et surmælksprodukt, så vi får noget syre, der kan hjælpe rugedejen til, at vi undgår et klædt rugbrød. Så har vi snydt en lille smule og sat kernerne i blød, som vi lige viste før, så de har stået natten over og lige har trukket væsken til sig, og så bliver de sådan relativt tørre, men suger ikke væsken fra vores rugbrødsdej, og det er egentlig det primære. Så det vender vi ned i væsken her. Så skal vi have fundet vores mel frem, og vi bruger rugemel og hvedemel. Og inden at vi lige får det vendt ned i væsken, så skal vi have rørt tørgæren ud i melet for at få fordelt gærcellerne. Hvis du nu ikke bruger tørgær, men du bare bruger en almindelig pakke gær, så skal du have rørt den ud i væsken, så gærcellerne bliver fordelt. Men tørgæren skal røres ud i melet først. Og jeg har bare kommet hvedemel her i skålen, og der mixer jeg tørgæret godt rundt her, så det lige bliver fordelt. Så finder vi skålen frem igen. Og her hælder vi rugemel i, og du kan se alle mængderne i opskriften inde på fuldkorn.dk. Vi hælder det fuldkornsrugemelet i her. Og hvedemelet, hvor vi har rørt tørgæren ud i. Og så skal vi bruge noget mørkt maltmel. Og det bruger vi både fordi det giver den her flotte farve, som vi ligesom sammenligner med vores rugbrød, men det giver også en god sådan karamelliseret smag og en lille smule bitterhed. Så mangler vi kun salt. Og så er vi faktisk klar til at røre rugbrødsdejen sammen over på røremaskinen. Jeg rører rugbrødsdejen sammen med kålspaden, som er god til at fordele dejen rigtig godt rundt.
Når du begynder at røre din rugbrødsdej sammen, så skal du ikke forvente at få en brøddej, som minder om sådan en almindelig gærdej. Den minder faktisk i konsistens lidt mere om en kagedej. Og det vigtigste er, at vi bare får den rørt rigtig godt sammen, så det hele bliver fordelt. Og vi skal ikke begynde at oparbejde noget glutennetværk eller noget som helst. Vi skal bare have det mixet, så det hele er fordelt. Imens rugbrødsdejen den lige får rørt færdig, så kan vi lave formen klar til vores rugbrød. Jeg bager min rugbrød i en træform, som giver sådan en blid indirekte varme. Har du ikke sådan en her, så bager du det bare i den rugbrødsform, du nu har. Den skal passe til cirka 2 liter. Træformen den skal lige smøres med en lille smule smør indvendigt, så vi er sikre på at kunne få rugbrødet derfra igen. Jeg lægger den bare ovenpå et stykke bagepapir, så det kan komme på bagepladen. Du kan selvfølgelig også vælge bare at putte bagepapir i din rugbrødsform, hvis du foretrækker det. Der gør du bare præcis, som du synes er nemmest og bedst. Det er sådan en hyggelig lille meditativ ting, man lige kan stå med i sit køkken, imens rugbrødsdej det får lov til at røre færdig. Og jeg foretrækker altså at bruge rigtig smør, fordi hvis man bruger sådan hvis man smører den med olie og sådan noget, kan man godt risikere, at ens rugbrød det sidder fast. Så brug noget rigtig smør, så man er sikker på at kunne få rugbrødet derfra igen. Så slipper det super nemt. Når rugbrødsformen er smurt, så er vi faktisk klar til at få rugbrødsdejen deri. Så jeg skyller lige mine fingre, og så kan vi få kommet rugbrødsdejen heri, få den smurt ud, og så er den klar til at stå og hæve, inden at den skal bages. Rugbrødsdejen er blevet rørt sammen, og den ligner altså mest bare sådan en chokoladekagedej. Den er meget lind i konsistensen og er ikke begyndt at blive sammenhængende af nogen glutenstruktur. Og det er fordi, vi arbejder primært med fuldkornsrugmel, hvor der ikke er så meget gluten i, der skal skabe et glutennetværk. Så derfor ser rugbrødsdejen ret usammenhængende ud, og det må den gerne. Og det nemmeste at arbejde med er altså sådan en dejskraber, så vi kan få rugbrødsdejen over i formen her. Og som sagt, så finder du alle mængderne og opskriften inde på fuldkorn.dk, hvis du er i tvivl om, hvad det var, der skulle i. Og så kan du se her, hvordan at du skal bage rugbrødet. Når rugbrødsdejen er kommet i, så skal vi bare lige have fordelt den fint, så den får en glat overflade. Og det gør sig altså nemmest, hvis man kommer lidt vand i en skål eller i en. Og så bruger vi bagsiden af en ske. Så jeg finder lige en lille smule vand. Og en spiseske. Og så bruger vi bare bagsiden af en helt almindelig spiseske til at glatte dejen ud og lige at få den trykket ned i rugbrødsformen og få den trykket sammen. Det er altså nemmest, hvis den er fugtig skeen. Lige at få den fordelt godt ud, både i kanterne og få den gjort jævn.
Og du må gerne trykke rugbrødsdejen godt sammen. Den skal nok hæve flot op og give dig et luftigt og lækkert rugbrød. Når rugbrødsdejen er fordelt, så skal vi have fundet hvedekliden frem, lige at have drysset på toppen. Og den hælder jeg altså bare et jævnt lag over, og i takt med at rugbrødet det hæver op, så vil det krakelere en lille smule og give et rigtig fint mønster her på toppen. Så kommer jeg et låg over. Har du ikke et låg til en rugbrødsform, så putter du husholdningsfilm og måske lige en elastik, så det lukker tæt, så du er sikker på, at din rugbrødsdej ikke tør ud, imens at det får lov til at stå og hæve. Og når vi arbejder med tørgær, så er temperaturen ret afhængig, så hvis du har fået lunet dejen godt op undervejs, mens du har rørt den sammen på din rørmaskine, så hold rigtig godt øje med dit rugbrød. Det kan gå ret stærkt med at få det hævet. Så for at undgå, at det hæver op i låget, så kig til det en gang imellem. Når at rugbrødet er hævet op til cirka toppen, cirka 90% i rugbrødsformen, ser luftig og let ud og har en krakeleret overflade, så er det klar til at blive bagt. Så nu er det bare at vente, indtil rugbrødet er klar til at komme i ovnen. Nu er rugbrødet ved at være hævet færdigt, og det vi ligesom kan kigge efter, det er, at rugbrødet er ved at nå formens kant, og det har en sådan lidt krakeleret overflade. Det viser os, at nu er rugbrødet, den har en fin hvælving, sådan en lille top på rugbrødet, at nu er det klar til at komme ind i ovnen. Så vi har tændt ovnen på over- og undervarme, 180 grader, og så sætter vi rugbrødet ind og giver det 1 time og 20 minutter. Og jeg sætter bare rugbrødet nede på anden nederste rille her i ovnen. Sådan, så sætter jeg en alarm på 1 time og 20 minutter, og så er vores hjemmebagte rugbrød færdigt. Rugbrødet er bagt færdigt, så nu tager vi det ud af ovnen. Så befrier vi det lige fra formen. Og får det løftet over på en rist, hvor det kan få lov til at stå og køle af. Og der skal rugbrødet egentlig bare stå til det er kølet, og så kan man putte det i en pose og opbevare det. Hvis du er i tvivl om dit rugbrød er bagt færdigt, så kan du bruge et termometer lige at stikke ned i midten af rugbrødet og tage kernetemperaturen. Den skal have en kernetemperatur på 96-98 grader, så ved du, at dit rugbrød er bagt færdigt. Hvis man nu ikke er så vild med at have hvedeklid på toppen, så kan man jo bruge blå birkes eller havregryn, eller hvad man nu lige foretrækker. Man kan også bare lade det stå helt enkelt. Velkommen.